Det er tirsdag den 25. marts, og her er nyhederne fra Danmarks Journalisthøjskole. Jeg hedder Christina Rasmussen. Og mit navn er Martin Møller Åmand. Rigtig mange danskere lever til daglig uden eget bad og toilet. Det viser nye tal fra Danmarks Statistik. Det er både unge og ældre, der lever under sådanne forhold, og den billigere husleje tiltaler sikkert mange. Heidi Kvistgaard Jensen er studerende på Aarhus, og hun må ned i kælderen, når hun skal have et bad, og ud på bagtrappen for at gå på toilet. Jeg ser ikke nogen problemer i det. Det er vel ikke værre end at være ude og rejse og bo på et hostel og skal gå i bad sammen med alle mulige andre backpackere. Vil du hellere have dit eget toilet og bad, hvis du havde muligheden? Nu er der jo det i det, at man kan jo spare utrolig mange penge ved at bo et sted, hvor der ikke er det, fordi der er så mange, der helst vil undgå at skulle dele bad og toilet. Altså den husleje, jeg sidder til, er jo ikke på mere end 2.100 kroner for en toværelses lige midt i byen. Altså det er jo ikke normale priser. Det var Martin Møller Åmand, der interviewede. 50 studerende fra det æstetiske fag på Aarhus Universitet viser lige nu deres afgangsprojekter frem. Blandt andet vil en gruppe placere en sofa i midtbyen i Aarhus og opfordre folk til at slå sig ned og dele musik med hinanden for deres MP3-afspillere. Et andet projekt er at lave en internetcafé på et offentligt toilet. Formålet er at vise, hvordan moderne teknologi påvirker livet i en storby. I en pressemeddelelse oplyser Socialdemokraternes udenrigsordfører Jeppe Kofod i dag, at han har haft et seksuelt forhold til en 15-årig pige. Det skete i forbindelse med et påskekursus afholdt af Danmarks Socialdemokratiske Ungdom. Som konsekvens af sagen trækker Jeppe Kofod sig med øjeblikkelig virkning fra sin tillidsposter. Det har ikke været muligt at få en kommentar fra DSU's formand, Jakob Bjerregaard, men han oplyste til Jyllandsposten tidligere i dag, at Jeppe Kofod for sidste gang har sat sine ben på et DSU-kursus. Forskere i Aalborg har succes med at sælge deres idéer til erhvervslivet. Aalborg Universitet fik sidste år et overskud på 3 millioner fra de kommercielle aktiviteter, som forskningen har skabt. Vi har spurgt dekan Frede Blåbjerg om, hvilken type forskning universitetet kan sælge. I hvert fald 2 af dem, der har givet fornuftige indtægter, den ene går på at pakke beskeder, når du sender lange sms'er. Der har vi udviklet et stykke software, som pakker beskeder og sender den her besked meget effektivt videre i systemet. Og en anden idé går på, hvordan man tilslutter solceller effektivt til nettet, sådan at man lever op til de krav, der nogle gange er så gældende rundt omkring i verden. Så det er energi, og det er telekommunikation som de gode eksempler. Hvad er fremtidsforventningerne til det her? Altså, hvor stor en forretning skal det være for universitetet? På den helt lange bane, så skulle det jo gerne være en solid forretning, måske udgøre 5-8% af omsætning eller sådan nogle ting der. Men det vil nok have en udsigt på en 10-15 år, inden vi når dertil. Benjamin Skov interviewede. Spillestedet og natklubben Train er blevet kåret som årets danske diskotek. Det skete ved den årlige prisuddeling Danish DJ Awards. Det er andet år i træk, at det aarhusianske diskotek er blevet nomineret, og Train fejrer belejligt nok 10 års jubilæum i år. Hver weekend kigger omkring 2.000 gæster forbi den populære natklub. På fredag kommer dagen, som de mange danske X-Factor-fans har ventet på. Finalen mellem Laura og Martin løber nemlig af stablen, og i aften er Rådhuspladsen fyldt med håbefulde fans. Men ifølge den tidligere Popstars-venner, Jon Nørgaard, er der ingen grund til at være håbefuld, for det hele er aftalt på forhånd. Der er investeret mange penge i det her, så selvfølgelig er der lagt en plan, siger han. Jon Nørgaard siger til Ekstrabladet, at han er sikker på, at det er Martin, der trækker de fleste sms-stemmer på fredag. Det begrunder han med, at DR i høj grad har ladet ham komme på scenen først til de store liveshows. De genoptrykte Mohammed-tegninger og boykottet af danske varer giver nu genlyd i Norge. Den norske stortingsmedlem Christian Tybring-Gjedde beder sine landsmænd om at købe dansk for at støtte Danmark i den kamp, han kalder for en kamp på vegne af alle frie nationer. Ekstrabladet kan fortælle, at Christian Tybring-Gjedde på sin indkøbstur kom hjem med danske øl, pølser, frosne rundstykker og en ost. Og så en vejrudsigt. I aften og i nat fortsat snebyer, som kan være kraftige. Temperaturen ned mellem 2 og 7 graders frost, lokalt ned til minus 10 grader. Svag til jævn vind, mest omkring vest, ved vestkysten og Østersøen en overgang frisk til hård vind. Du lyttede til nyhederne fra Danmarks Journalisthøjskole, redigeret af Lisbeth Rinder Torp. Hold dig opdateret på vores hjemmeside, hvor du også kan abonnere på vores podcast. Adressen er drdh.dk/nyhederne. God aften.